2-3 hurtige spørgsmål, hvis det var. Hvordan har du det med det? Jeg har det godt lige nu. Så prøver vi. Undskyld. Det er lige ret vildt, det der. Hvorfor er Hillerød Tekniske Gymnasium den bedste skole i verden? Fordi det er det bare. De har alle de gode fag, og der er intet tysk. I hørte det her. Der er ingen tysk. Det er jo primært, at det var lidt mere skræddersyet til de fag, jeg ligesom godt kunne lide. Jeg var meget naturfaglig her på skolen. Nora, hvorfor var det, du valgte at starte på H6? Fordi jeg godt kan lide computer. Hvad er fedt i computer? Tastatur. Jeg valgte den, fordi den åbner flest døre. Sammenholdet på overgangen. Selvom vi er vidt forskellige, så er sammenholdet vildt fedt. Og vi kan alle sammen godt enes og snakke sammen, og der er plads til os alle her. Fællesskabet, og så var det virkede bare mega fedt, da jeg var på brobygning her. Hvordan er underviserne? Er de søde? Ja, de er helt søde. Jeg synes, de er fantastiske. Jeg er virkelig fedt med vores lærere. Vi har nogle gode lærere, og de er meget engagerede i deres fag. Vi gør det virkelig fedt at lære. Det føles oprigtigt, som om man er venner med lærerne. At det ikke bare er der for at undervise en. De vil faktisk gerne være der. Synes du, det er nogle søde elever, der går her på gymnasiet? Vi har verdens bedste elever. Hvad er det, der gør dem gode? Alt. Deres dygtighed, deres engagement i timerne, og jeg synes, de er meget dygtige og meget venlige og meget rare at være sammen med. For unge, der overvejer at starte på skolen, har I da et godt råd til, hvordan man ligesom kan blive afklaret? Jeg synes næsten bare, at man skal starte, fordi man kan jo altid skifte i grundforløbet. Helt klart prøve at komme og ligesom mærke stemningen, der er her, og ligesom mærke fællesskabet. Hvis du overvejer det, så gør det, i stedet for bare at gøre det samme, som alle dine venner gør. Det er 100% det værd.